Tillykke. Nu kan du deltage i dette års verdensmesterskaber. Hvad er det, der kommer ved siden af, at jeg er en afdeling?
leder man op. Tæskud. Tærer den af. Han afleverer. Cartaya. Han smækker den ind. Hildegarde Lafos. Josefine Barat. Afleverer. Garcia. Tilder man op, samler den op med afleveringen. Lad os se, om søgerne kan fange det. De kæmper for at nå det gyldne lige før hinanden. Yeah! Oh. Jeez!
du vil lære, hvordan man virkelig takler. Fantastisk hold.